Ja. Nej, vi vil bare sige glædelig jul, ikke? Ja, ikke? Og så mine om, og vi har hørt en fugl synge om, at der stadig er noget 30-40 billetter tilbage op på Bellevue Teatret, ikke? Ja, og til Rytteriet 2, eller hvad fanden de kalder det, ikke? Så tag tøjet af og gå ind og køb nogle billetter til din familie, eller dine au pairs, eller dig selv, ikke? Jeg gider altså ikke se det igen. Nej, det overgår jeg nu heller ikke. Det gider man ikke rigtigt. Skal vi sige glædelig jul til alle Bellevue-kiggerne? Ja. Glædelig jul! Glædelig jul! Glædelig jul, søde Fritz! Søde dejlige ven. Glædelig jul, ikke?